Velkommen til IT-terminalen. Jeg hedder Michael Boutrup, og jeg er direktør i firmaet. Hos IT-terminalen sætter vi en ære i at levere en ærlig og professionel ydelse. Vi dygtiggør os hele tiden, bygger videre på vores erfaringer og holder os opdateret, så vi altid kan levere den optimale service til dig. C5 er det bedste økonomisystem til at løse administrative opgaver i små og mellemstore virksomheder. Og med over 70.000 vellykkede implementeringer i forskellige brancher er der ingen tvivl. C5 er den bedste løsning på markedet. IT-terminalen har med sin mere end 25 års erfaring Danmarks største kompetence på området. Vi yder en support på vores produkter, der sikrer, at du aldrig står alene med et problem, da vores fjernsupport løser dit problem, så snart det opstår. Vi overtager simpelthen din computer og løser problemet for dig med det samme. Som revisionsfirma er det vigtigt for os at have en IT-partner, der har kompetence inden for bogføringssystemer. Vi har valgt at samarbejde med IT-terminalen på grund af deres brede erfaring inden for økonomistyring og deres indsigt i virksomhedens problemstillinger, når det drejer sig om økonomi og bogholderiopgaver. Vi kommer også gerne på besøg og uddanner og opkvalificerer dine medarbejdere i håndtering af C5. Og i modsætning til mange af vores konkurrenter, så har vi også prøvet at sidde på den anden side af bordet. Alle vores medarbejdere har en fortid inden for økonomi, revision eller regnskab, og har derfor en stor praktisk erfaring, der kommer dig til gode. Tak for besøget. Har du lyst til at høre mere om, hvordan et godt økonomisystem kan skabe mere værdi i dit firma, så kommer jeg gerne forbi til en gratis behovsgennemgang. Vi ses!